Hej og velkommen til en gang Sudden Strike 4. Denne gang der skal vi fortsætte med German Campaign. Og som du nok kan se, så har jeg taget det før. Men når man er en knoldesparker ligesom mig, og lige bruger 3 timer på game, og du kommer til at slette videoen, så er det sådan, at så bliver man nødt til at gøre det om igen. Så det er så det vi må. Så vi starter med Battle of France, eller France, eller hvad nu du vil kalde det. Briefing her, eller situationsmeldingen her. Der kan du bare sætte den på pause, videoen, hvis du gerne vil læse det. Så det skal du være velkommen til. For hver mission, der får vi en, der er sådan en bonus, det der hedder en challenge, en udfordring. Og her står der, at vi skal gennemføre missionerne med med flest, eller med de fleste af fjendens køretøjer opgraderet til elite. Det lyder lidt dumt, at det skal være fjendens køretøjer, men jeg forstår det sådan, så at jeg skal tage dem til fange, eller overtage fjendens køretøjer, og så opgradere dem. Så trykker på normal, det er den sværhedsgrad, vi skal have. Det er den, vi kører på, fordi normal, det er den højeste. Så trykker på next, og så går vi herop. Vi har brugt de ting, vi kan bruge herop. Det jeg valgte før, det var, at jeg kan bygge sandsække rundt om pansrede køretøjer. Og det reducerer den modtagende skade med 25% på frontal, eller på frontakken og på siderne. Så. Og herinde, hvad var det nu? Jo, det var forbedret sløring. Og nej, det hedder ikke camouflage. Det er noget ord, som Hollywood sådan set næsten har opfundet, skulle lige til at sige. Det hedder sløring. Og her, der er det sådan så lette, medium og tunge kampvogne sammen med regelkøretøjer, selvkørende panserværn og trukken panserværn, eller bukseret panserværn, som står i let vegetation, altså små buske og sådan noget. Deres rækkevidden, hvor med de kan ses, den blev reduceret ned til 22 meter. Det vil sige, hvis jeg kan se længere end 22 meter, så kan jeg se fjenden, en fjende, han kan skyde på mig. Det er jo en kæmpe fordel. Og her i infanteri, der tror jeg, der tog jeg den der med, de kan kaste håndgranat op til 45 meter nu. Capture the gas station. Advance over the railway lines and eliminate all opposition. Det er nemt så. Tag brændstofdepotet og avancere hen over hen over jernbanen. Den er ikke rigtig til at sådan at tage fejl af. Maj 1940. Blitzkrieg tactics are most effective if we press on and don't let the enemy regroup their forces. Ja, Herr Kommandant, but unfortunately our panzers are running out of fuel. I see. According to our maps, there is a gas station nearby. Head there and refuel the tanks immediately. Befehle, Kommandant? Modtaget. Vi skal bare søge frem og presse på, og som vi selv siger, Blitzkrieg-taktikken, den er 100% afhængig af momentum og fremadgående fart. Lige snart du mætter den, så mætter du Blitzkriegen. Special skills, yes, det der med at du kan kaste håndgranater der. Han blev lige kørt over der.
gevær hen over der. Bring bomb! Feindliche Einheiten gesichtet. Stop. Sådan, så smider vi nogle enheder op. De er blevet gensynet. Lidt træls, at man ikke kan, ligesom i Wargame, at det, du kan sige, at benytte vejene. Det hedder fart move. Og det er bare en ganske en transportkøretøj, som du ikke kan tage. Der er en bedre tauter. Jawohl. Können wir die da hin? Transporter meldet sich zum Dienst. Jawohl. Einsatzbereit, Kommandant. Ja, Kommandant. Erwarte Befehle. Na los! Oh, wir haben den da. Kürt heute da. Den da. Jeg skal lige koble på. Erwarte Befehle. Ja, kommandant. Øge ham. Transporter meldet sig som dienst. In Bewegung, kommandant. Erwarte Befehle. Åh, brændstof, det bliver lidt lige her nu. Det er rigtigt. Sådan. Erwarte Befehle. Auf dem Weg. Ja, Kommandant. Bitte. Ja, Kommandant. Kanone wird versetzt. Jawohl. Oh, da haben sie Beine. Oh, einer will los. Fährst du einen Motorin? Erwarte Befehle. Eller jeg skal ja, kommandant. Så er der lidt samling på jer. Ja, kommandant. Jawohl. Hvor sidder jeg? Einsatzbereit, kommandant. Erwarte Befehle. Bestätigt. Der op med dig. Wir sind einsatzbereit, kommandant. Ich ziehe Bagen mit. Sådan. Transporter meldet sich zum Dienst. Funktionstüchtig. Ja, Kommandant. Ich sehe noch. Erwarte Befehle. Oh, han kan se rimelig godt her. Beilung! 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 Jeg aner ikke, hvad det betyder. Erwarte Befehle. Jawohl. Jawohl. In Bewegung, Kommandant. Zu Befehl. Bestätigt. Auf dem Weg. Feind gesichtet. Das wäre einer weniger. Ja, Kommandant. Ah, er will ihn gerne abstimmen. Kanonen dahin. Einsatzbereit, Kommandant. Jawohl. Da. Ah! Ich bin getroffen! Bewegung. Komm nur weg, Mäder. Sanitäter! Ja, Kommandant. Verstanden. Befehle, Kommandant. Auf dem Weg. Fahrzeug funktionstüchtig. Erwarte Befehle. Sie, ich kann sie, dem da haben.
sie aus! Nackt denn da? Jawohl! Zack! Löscht sie aus! Hallo! Warum kann ich sie denn? Feuer! Ich kann sie auf der Zelle. Von vorn. Ja, Kommandant? Befehle, Kommandant? Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Ja, Kommandant? Jawohl. Da halt noch Skihjälper. Befehle? Medic? Infanterie meldet sich zum Dienst. Ja, Kommandant. Transporter einsatzbereit. Ach, boah, nur Hände. Jawohl. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Come on! Infanterie meldet sich zum Dienst. Okay, Bana, komm da hin. Angriff! Feuer! Good, good. Now resume your advance to the north across the railway. Befehle, Kommandant? Was ist im Herrn, oder? Na los! Feindliche Einheiten! Oh, dann her, noch sollen wir die da... Tanke die jetzt so. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Zu Befehl. Ja, Kommandant? Bereit für die Schlacht. Befehle? Befehle! Na los! Bewegung, Soldaten! Ich kann noch lieber sehen, wo die verfüllt alt ab. Befehle, Kommandant? Ne, Hilfe, lauf. Bitte nass. Dann hab ich viel ab nu. Perfekt. Da ist noch einer, ich bin da fertig. Bereit zum Angriff. Stopp. Erwarte Befehle. Erwarte Befehle. Sanitäter unterwegs. Transporter meldet sich zum Dienst. Infanterie meldet sich zum Dienst. Auf dem Weg. Lidt voldsomt, at de træder meisten. Det var korn. Der fik vi lige sådan en alpen, der stod der. Det er det gode ved at bruge trådløs headset. Det er, at man kan gå sådan lidt rundt imens. Fartøj, funktion, sådan. Fedt at flyve. Jeg vil gerne have den der klump, men bare på den anden led. En bevægning, kommandant! Infanteri meldet sig som dienst. Det er sjovt, at når der er et øje, så kan de ikke ses. Bevægning, soldaten! Det er sådan lidt modsat af verden. Befehle? Transporter einsatzbereit. Bewegung, Kommandant! Oh, Jawohl. Na, stimme wir die Kanone! Erwarte Befehle! Infanterie in Bewegung! Panzerbrecher in Bewegung! Einsatzbereit, Kommandant! Feindliche Einheiten! Na los! Target in sight! Zielen!
Herr Kommandant, we have encountered a new British heavy tank. Schütter Flug. Our guns are completely ineffective against its front armor. Requesting air support. Hammern ist nicht sehr mal. Unfortunately, the Stukas are too far away to provide support. You have to find a way to deal with it yourselves. Ah, fang hier. Transporter meldet sich zum Dienst. Beeilung! Befehle? Bewegung! Feuer! Komm schon, skyd'n! Was? Fassungstüchtig. Befehle? Angriff! Oh. Das kann bald nie sammeln. Erwarte Befehle. Infanterie meldet sich zum Dienst. Super! Impressive! Now, have your men scout the area over the railway lines. There might be more British forces nearby. Einsatzbereit! Bereit für die Schlacht. Transporter einsatzbereit. Ja, Kommandant! Koordinaten, Kommandant? Auf dem Weg! Hier kommt der Nachschub. Ja, Kommandant? Hvordan gør jeg så? Hvad skal jeg sige? Ja. Nice! Zu befehl. Du kan godt Q sidde af kommandoer. Panzerbrecher einsatzbereit! Bewegung! Beeilung! Jawohl! Bestätigt! Befehle? Auf dem Weg! Transporter einsatzbereit! Auf dem Messer. Bewegung, Soldaten! Infanterie in Bewegung! Da haben wir's her, da. Infanterie meldet sich zum Dienst. Jawohl! Transporter meldet sich zum Dienst. Erwarte Befehle! Ja, anden Gruppe. Oh, det er ikke Gruppe 2. Det er anden Gruppe. Auf dem Weg! Hier kommt der Nachschub. Erwarte Befehle! Jeg tror, vi får brug for at køre, så det kan køre hurtigt derop. Zu befehl. Den der. Auf dem Weg! Infanterie einsatzbereit. Na los! Der hinten, ja. Eine Flanke checken. Jawohl! Bereit für die Schlacht. Dritte Gruppe. Leg noch. Herr Kommandant, we've encountered a great many of those heavy tanks. Fall back to a more defendable position and prepare to make a stand there. Reinforcements will arrive soon. Oh yeah. Einsatzbereit, Kommandant. Hier kommt der Nachschub. Jawohl. Transporter einsatzbereit. Og gæt hvad der kommer her. Arty og 88. Yeah. Ak, ak. Det vil de også kalde. 88 mm. Og ja, det er dem 88. Eller de 88 mm. Hvordan er det med at flankere rundt her? Ja. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg bedre skal kunne... Ja, forsvar mig sådan set, altså. Zu befehl. Jawohl. Infanterie in Bewegung. Infanterie. Hat jemand den Doktor gerufen? Dahin. Transporter einsatzbereit. Transporter meldet sich zum Dienst. Medic. Jawohl. Befehle, Kommandant? MG geölt und einsatzbereit. Dann. Bin da, wo man mich braucht. Reinforcements arrived. So dann. More of these guns are arriving soon, but the rest of the army is too far behind. Prepare a defense line and don't let the Tommies break through. Understood. We'll do our best, Herr Kommandant. Idiot. The
The 88mm Flak is an excellent gun designed for a dual purpose. It is very effective against both air and ground targets. Infanterie in Bewegung! Weiß ja. In Bewegung, Kommandant! Befehle? Bewegung, Soldaten! Daumen, ja. Befehle? Ja, Kommandant? Infanterie einsatzbereit. Jawohl. Ja, Bewegung, Soldaten. Transporter meldet sich zum Dienst. Erwarte Befehle. Befehle, Kommandant? Transporter meldet sich zum Dienst. Zu Befehl. So dann. Transporter einsatzbereit. Infanterie in Bewegung. Zu Befehl. Bestätigt! Infanterie einsatzbereit. Jawohl. Auf dem Weg. Befehle, Kommandant? Befehle, Kommandant? Transporter einsatzbereit. Nein. Einsatzbereit, Kommandant. Ah! Die Schlacht. Bewegung, Soldaten. Artillerie einsatzbereit. Na los! Artillerie einsatzbereit. Ja. Oh, Befehle, Kommandant? Koordinaten, Kommandant? Kanone wird ver... I can hear that the British tanks are on the move. Soldiers, get ready. Transporter einsatzbereit. Puhe. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Fahrzeug funktionstüchtig. Nur den Weg, der RKC, so langsam erholen, Mui. Befehle, Kommandant. Fahrzeug funktionstüchtig. Erwarte Befehle. Ein Kieger. Infanterie einsatzbereit. Ja, ist da. Jawohl. Hat er da. Negativ. Zu Befehl. Nee. Jawohl. Feind gesichtet. Infanterie in Bewegung. Oi, zerbörn. Transporter einsatzbereit. Jawohl. So dann. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Beeilung! Wir sind einsatzbereit, Kommandant. So dann. Einsatzbereit, Kommandant. Beeilung! Ich kann wirklich einen mal kickert på. Infanterie meldet sich zum Dienst. Einsatzbereit, Kommandant. Hvad er der? Åh, det bølger. Beeilung! Vi kører derhen. Vi skal lige have noget sætning der. Bereit für die Schlacht. Infanterie in Bewegung. Auf dem Weg. Infanterie meldet sich zum Dienst. Infanterie meldet sich zum Dienst. Auf dem Weg! Na dann. Transporter meldet sich zum Dienst. Hvorfor ikke noget? Erwarte Befehle. Noget infanterie, jeg kan se langt frem. Transporter einsatzbereit. Bestätigt! Nu kommer der forsyninger igen, eller forstærkninger. Sådan. Bring den. Sådan. AD1, de er bare super skøn effektive, det er de. Bare brug noget mere pant. Se, det er panser, der skal. Infanterie einsatzbereit. In Bewegung, Kommandant. Infanterie einsatzbereit. Bewegung, Soldaten. Check mehr. Come on. Sådan. Sådan. Erwarte Befehle. Oh, nein. Infanterie in Be- zu Befehl. Befehle? Verstanden. Befehle, Kommandant? Puh, hä? Reinforcements arrived. So, dann. Transporter einsatzbereit. Perfect. Beeilung!
støtte, god støtte. Feuert aus allen Rohren! Infanterie einsatzbereit. Ja, Kommandant. Zu Befehl. Bewegung, Soldaten. Komm, Besetzung, dann smiden wir wieder ab. Erwarte Befehle. Transporter einsatzbereit. Zu Befehl. Na los! Ziel unter Beschuss nehmen. Pardon. Erwarte Befehle. Ja. Jawohl. Zu Befehl. Infanterie in Bewegung. Schade. Perfekt. Nein, wir stehen jetzt auf dem Weg. Die heaviest tanks can be defeated. They just keep coming. Beeilung. Der misst doch so mange Kampfbomben. Infanterie einsatzbereit. Ingen tvivl om, at AD-X er det, der redder mig. Bin schwer verletzt. Jawohl. Der er noget med dig. Reinforcements arrived. Tak. Sådan. Endnu flere 88's. Jeg har altså ikke brug for så mange. Jeg tror ikke, man kunne sige, at man havde for mange 88's. Befehle, kommandant. Åbenbart. Forstanden. Der er han med jer. Når I kommer derhen, så skal I ligge jer ned. Sådan. Artillerie einsatzbereit. Feuer! Traf. Feindliche Einheiten. Sådan. Medic, du er godt i gang. Combat Medic Bronze. Sådan. Einsatzbereit, Kommandant. In Bewegung, Kommandant. Infanterie meldet sich zum Dienst. Du er hermed nu med i tredje gruppe. Det er Mission 88, der stod der, ikke? Anden sidste bølge. Transporter meldet sig som din. Ah. Bereit für die Schlacht. Der var to medics herovre, var det? Meldet sig som din. Auf dem Weg. Sanitäter unterwegs. Schau mal rein. Bin schwer verletzt. Feuer! Ist jemand verletzt? Oh, leck genau. Infanterie einsatzbereit. So dann. Schießt die Bölle. Lava. Ja.
Ah, oh, dann Combat Medic Bronze. Guck mal, wir haben den anderen da. Ich bin einsatzbereit. Bin schwer verletzt. Finally, they gave up. Schade. The British are very persistent. I'll give them that. Combat Medic Bronze. Outstanding job. Your resourcefulness is remarkable. Germany needs great soldiers like you. Oh. En stjerne, to stjerner, tre stjerner. Sådan. Perfekt. 266 infanteri nakker vi. 46 kampvogne. Hvor er der? Alt i alt så mister vi... Det er 50. 51 enheder. Alt i alt så mister de lidt over 300. Så... Det er okay. Det er okay. Jamen, May 22nd, 1940. Although the French are our arch enemy, I cannot help but admire the beauty of this country, and especially the beauty of its girls. Less impressive, though, was the French army. For an army lauded as the greatest in the world, it was easily outmaneuvered by our fast tank attacks. When we arrived on the fields near Arras, we had been plowing through the French countryside for over a week, French and British forces retreating left and right. In Arras, though, they put up a fight. These new British tanks really packed a punch. But my men found their own way to deal with them. British steel is no match against German tactics. I was thinking of Blaskowitz and how he treated his men before we went into the Arras fields. It helped me keep many of my soldiers alive, although I believe we should have had more tanks here. The turning point in the battle came when Rommel suggested using the 88s against the incoming tanks. The powerful shells of the AA guns just burst through their armor and really enabled us to hold the line. However, the Oberkommando seems to be afraid that our ranks will be vulnerable to pincer attacks if we push towards the English Channel at this pace. Lige præcis som han siger, taler sidst, at højkommandoen var meget bekymret for, at flankerne de blev udsat og blottet, og som, eller da de rykkede så hårdt frem. Problemet med blitzkrig, det er, at når du, jo hurtigere du kommer frem, jo sværere har du ved at forsvare dine flanker, og jo længere forsyningslinjer får du. Du skal tænke på, at når du rykker 100 km frem, noget du kan gøre på en dag, så har du lige pludselig 200 km flanke, fordi du har 100 km på hver side, som du skal forsvare. Det fjenden han skal gøre, det er, at han skal bare være fandens god til at skjule nogle enheder. Og så venter han og siger, nå ja, i morgen kl. 06.00, der modangriber vi lige ind, og så skærer vi dem af, og så tager vi deres forsyning. Det vil sige, at de enheder fremme, de får ingen brændstof, de får ingen ammo, de får ingen mad, de får ikke noget. Og de bliver nødt til at få nogle enheder endnu længere væk fra, til at gå op og bryde igennem, og få at lave et hul op til de forreste enheder igen. Derfor er blitzkrig, skal man tænke på, det er en fandens god taktik. Du skal bare passe på dine flanker. Og hvis fjenden er klar over det, så kan du nemt counter et blitzkrig forsøg. Nå. Det var det for den her gang. Næste gang, så er der Operation Barbarossa. Så... Nu skal vi se. Ej, vi kan ikke klikke derop. Så bep. Tak for den her gang. Næste gang, det bliver derovre. Fordi hvis vi tager den nu, så bliver videoen simpelthen alt for lang. Så tak fordi du så med. Vi ses. Hej.